Mikkel Duelund, først lige dine umiddelbare ord på den her 2-0-sejr, I vinder over AGF. Jamen, det er super lækkert. Dejlig sejr. Nu har jeg selv spillet for AGF, da jeg var ungdomsspiller. Så det var lidt specielt for mig, og lidt en drøm at få lov til at spille med AGF på Superliga-niveau. Så mega lækkert. Er det nogen, man lige kan hovere lidt over? Jamen, jeg har nogle gutter, der er inde blandt holdet, eller inde omkring holdet. Så der skal hjem og snakke lidt fodbold, men nu starter vi lige med at tage de omklædningsrum, og så står vi op i morgen og nyder sejren. Hvad er de lykkes med i dag, eftersom I vinder 2-0? Jamen, får en god start på kampen og sætter os lynhurtigt på den. Og synes egentlig ikke rigtigt på noget tidspunkt, at vi giver dem momentum. Og så scorer vi på en dødbold, og det sætter os ofte i gang. Og så er det som om, at det flyder derfra, og vi har egentlig også nogle chancer til at score til 2-0 før. Men ja, for så score til 2-0 og køre den sikkert hjem. Pion, sidste år en af Superligans allerstørste profiler slået af er Mikkel Duelund. Hvordan har du lykkes med det? Jeg ved sgu ikke lige, hvordan den skal kringles, men... Om han var lidt tvivlsom eller havde lidt ondt i benene til kampen, det ved jeg ikke. Men så længe han ikke kan spille, så er jeg klar til at erstatte ham. Hvordan var det at være med fra start, Mikkel? Jamen, det var vanvittigt. Nok den kamp i Superligaen, jeg allerhelst vil spille, så det var helt fuldstændig vanvittigt. Og en drengedrøm, der gik i opfyldelse.